you're cutting my love. Yeah, you're everything, everything I'm dreaming of. You're so dangerous to me, Russian roulette to me. You got it, you got it, you got it, my love. Godmorgen! I dag er det lørdag den 2. september, og jeg skal til Stor Hestedag i dag. Dog uden hest, men jeg glæder mig stadig mega meget. Så jeg håber, I vil se den her vlog. Nu har jeg sat flag på folk. Min far har taget de fire andre, og jeg har fået sat stød til, og nu vil jeg bare komme. Jeg har været så heldig at få lov at køre. Så. Den her. Har vi fundet Karo og Ged, og Ged har købt sådan noget thai-food. Det ser faktisk virkelig ulækkert ud. Ja. Jeg tror, jeg er seriøst 100%. Jo, her er der kort. Jeg er altså sikker på, at det er lige her. Vi skal finde Mille. Vi skal finde ring 6. Ja, ring 6, fordi Mille skal... Ring 8 ligger der. Bare sådan væk med det. Vi har købt en... Hvad hedder det? Kadeo? Kadeo. Ja, det har I lyserød og blå. Ja. Skal det lige en tur? Folk kigger mærkeligt. Thank you.
Chico. Nyder den, du tror, det er gulvet. Nej, nu er det sød. Nu er det sød. Jeg ved, om hun må få mit æbleskrog. Sorry. No. Karo æder hestens mad. Mm. Wow, jeg har købt mange ting, mand. Ej, hvor er jeg glad for, at jeg har bukser på i dag. De er simpelthen så dejlige at have på. Det kan jeg godt forstå. De er mega flotte. Tak. Så har jeg fået købt mig en transe. Jeg er mega glad for. Og jeg har købt en hacker mig. Yay! Ikke fordi du havde en for mig. Det har jeg heller ikke med en transe, men fuck, den er lækker! Vi har lige fået æren af at gå med en fremmeds hest, fordi yeah. Hun skulle gå bane. Men jeg venter på min morfar. Det kommer til at blive sørgeligt. Ja. Vi kommer til at savne dig, Ida. Ja, lige morfar. Vi ses til Roskilde, Dyrskue. Ja. Fuck, jeg ser død ud. Hej igen, og undskyld, jeg ikke har fået afsluttet vloggen, men jeg har simpelthen bare været så træt, lige siden vi kørte hjem fra Stor Hestedag. Og jeg vil bare lige sige, at det har været en super fantastisk dag, og der var helt vildt mange følgere, der kom hen og fik taget et billede, og det sætter jeg virkelig stor pris på. Så ja, men nu har jeg i hvert fald lige fodret hestene og strilet Flower og Spot. Og ja, det var egentlig bare det. Nu vil jeg gå ind, og så vil jeg lave mig en aftensmad, og så vil jeg egentlig bare gå i seng. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her vlog, og jeg håber, I kunne lide den. Og jeg håber, I vil se med en anden gang. Så vi ses. Hej hej!